Vi er her på posten i dag til Kassar for at høre blandt andet jeres spil, Favor. Mm-hmm. Fedt, at I har lyst til at snakke med os. Hvad, kan I fortælle lidt, hvad I hedder, og hvor gamle I er, og hvad jeres baggrund er? Vi starter herovre. Ja, jamen skal jeg holde den selv? Eller? Jeg holder. Okay, jeg hedder Jacob, og jeg er 23, og jeg kommer fra Fyn, men er nu bosat i Aarhus. Ja, jeg hedder Victor. Jeg er 22. Jeg er hans nabo i Aarhus. Jeg hedder Andreas. Jeg er 22 også. Jeg bor sammen med Victor også. Så er jeg i Aarhus, og jeg kommer også fra Aarhus. Jeg hedder Benjamin. Jeg er 23. Jeg bor i Odense. Ja, det er ikke Aarhus. Ikke Aarhus. Fedt. Jamen, jeg hedder Rasmus. Jeg er 21, og jeg boede i Aarhus sammen med gutterne, men nu bor jeg i Nyborg. Ja. Kan I fortælle lidt om jeres baggrund, hvordan I startede med at lave musik? Ja. I startede her. Vi startede på efterskole, ja. Hvor vi første uge fandt sammen om at spille på sådan nogle boom whackers, som er sådan nogle rør, der siger lyd, når man slår med dem. Og så fandt vi ud af, at det syntes vi var sjovt at spille sammen, og så fandt vi så på navnet Boom Hackers. Og så gjorde vi det et stykke tid under Boom Hackers navnet, og så gik det op for os, at det var et rigtig dårligt navn. Og så rykkede vi over til Favor, som vi så er nu. Og så er Ralle kommet med på gymnasiet, hvor jeg gik i klasse med ham. Okay. Ja. Hvordan startede I så med at lave musik? Vi skal fortælle lidt om det. Måske også bare som individ? Altså, jeg startede helt, jeg havde nogle kammerater, der spillede musik. Spillede meget Green Day, primært som det eneste. Så det der, jeg startede også, da jeg startede med at spille guitar for mange år siden. Så altså, jeg har ikke gjort så meget i det før, ligesom jeg kom på efterskolen, og så begyndte at spille sammen. Så også lidt gået derfra. Ja. Hvem er det her? Jeg startede helt tilbage i 0. klasse, med at spille guitar for en lille smule. Jeg har aldrig rigtig sat så mega meget på, men da jeg startede på gymnasiet, der havde jeg sådan musik af, fordi jeg tænkte, jeg kan godt spille lidt musik. Jeg tog det lidt fra derfor. Ja. Jamen, lidt det samme. Altså, der er mange, der siger, at de starter som børn. Det gjorde jeg også. Jeg har spillet i Nyborg, den lokale bygarde, hvad hedder det, som hedder Danofgarden, og jeg har spillet i Nyborg Harmoniorkester, Nyborg Voldspil, og noget, der hedder Nordic Performers, så en masse forskellige orkester og bands, før at jeg så startede på gymnasiet med nogle af gutterne her. Og så kom jeg ligesom med i banen. Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, for mig så er det bare, det er sådan en meditation. Det er sådan det der med, at man kan få lov til at være kreativ. Nogle bygger Lego. Jeg skriver musik. Ja. Så det er sådan en magisk oplevelse, man ligesom kan, når man kommer hjem fra arbejde, så kan man fordybe sig i musik. Ja, jeg har det egentlig på samme måde, at musikken ligesom er et frirum, hvor man kan få lov til bare lige at være i de følelser, der nu er i den musik, i stedet for at skulle tage stilling til alt muligt andet. Og så synes jeg bare, det er pisse sjovt at spille, specielt sammen med andre. Jeg føler, der er virkelig, at jeg får noget ud af det. Altså, jeg får nok også, altså selv når man spiller sammen, får man meget sådan sammenhold ud af det. Nu har jeg aldrig selv været det største sportsmenneske. Så sådan at spille sammen i bane, det forestiller mig, det er sådan ligesom at være på et fodboldhold eller sådan noget, hvor man alle sammen går op i noget, så man bliver sådan en enhed samlet, hvor man spiller sammen. Så det er primært derfor. Ja, jeg synes bare, det er fedt det der med, at jeg kan sidde ned og
For eksempel når jeg kommer hjem fra arbejde, eller når jeg er sammen med gutterne eller sådan noget, så kan jeg bare sidde og komme væk fra skærmen. Det må jeg have så meget, som jeg hovedet så meget ned i det der TikTok og sådan noget. Så bare sidde og fordybe mig et eller andet guitar, jeg selv lige sidder og spiller derhjemme, eller komme hen, hen i øveren og spille med drengene. Det synes jeg er ret. Altså jeg synes det fedeste måske, det er, altså bagtanken ved, at vi skriver det her musik, altså i forhold til at komme ud og spille. Vi snakker om, hvad hedder det, Laxi siger så fint under vores koncert, og vi prøver at skabe sådan et rum, hvor der jo er plads til både, altså, nogen de kommer for kun at høre musik, og nogen de kommer for at fordybe sig i lyrikken og reflektere over det, og jeg tror, det er det, jeg synes, der er fedt ved det hele. Det er ligesom at skrive musik, som kan passe ind i alle de her bokse, for at vi så kan komme og performe, og så synes alle sammen, det er fedt. Fall, I don't see at all. Hvordan vil I sige, at fællesskabet er jeres bane? Hvad er det for en, hvad er det, det giver jer at spille sammen? Altså, hvad det giver mig sådan specifikt, det er at være fælles om noget. Det er også det, der jeg nævnte før, også det der med at dykke sport, det har jeg ikke rigtig gjort så meget i med sådan holdsport og grupper og sådan noget. Så jeg synes, det er mega fedt at være fælles om noget, så man alle sammen samles som et budskab, og så sender det frem. Kontra man for eksempel, hvis man bare sidder og øde det hjemme, hvilket også er skide sjovt. Men jeg synes bare, det gør noget andet, især når man kommer ud og spille, også for andre. At ligesom man gerne vil dele ud det, man har gået og øvet på, og vise det frem. Mm. Og spørgsmål. hvordan det er at spille sammen og have det her fællesskab som band? Hvad er det, giver? Ja, Gylle nævnte det der med ligesom et sportshold. Det, jeg har det på, præcis på samme måde. Det er sådan, det er min sport, og så jeg nyder det hver gang. Og hver gang så er det en hovedpine, fordi vi har noget udstyr, der ikke fungerer. Og så bruger vi timer på det, og er sådan helt pist. Men så tager vi hjem ting, og så ser vi Rick and Morty og spiser chips. Og nyder, at vi har gennemført dagen, og så tager vi øven dagen efter. Så det er en oplevelse for os. Jo, I'm not with you. You're the fan. Fordi I har med i Kassar. Hvordan har det været at være med i det her program her? Altså det har været rigtig fedt at få selve oplevelsen i at få lov til at spille lige op og ned af andre, så man kan se, man kan virkelig nemt sammenligne, eller ikke sammenligne måske det forkerte ord, men sådan, man kan se, hvad andre gør rigtigt. Og efter alle har spillet, så får man ligesom sådan en konstruktiv kritik af nogen, der ved, hvad de snakker om. Og man er i samme rum, så man hører, hvad andre gør forkert, og hvad andre gør rigtigt. Og så jeg føler bare, i stedet for at spille én koncert og finde ud af, hvad man gør forkert selv, så spiller fire en koncert, og så får man at vide, hvad alle fire har gjort rigtigt og forkert. Og så kan man ligesom bare lære fire gange så meget, som hvis man bare kun selv spillede. Så det synes jeg virkelig, det er virkelig fedt. Ja, jeg synes det er fedt, vi kommer ud af de her steder at spille, i stedet for en efterskole eller en græsplæne eller andet sted til en ja, altså jeg synes det er fedt, vi kan være her på posten, og sidste gang var vi på Bastionen, så altså komme ud i nogle fede steder, og så også få vores venner og familie ud at kigge,
på det, vi går og laver. Altså, og så også ikke bare komme og spille, og så er det det, så vi også kommer ud, og så får vi det her kritik. De positive og de negative ting, og så kan vi arbejde på det. Ja. Ja. Hvordan ville det så være at vinde? Jamen altså, at vinde vil jo selvfølgelig blive, altså blive mega fedt. Man kommer jo mere ud af altså spille og sådan noget. Der er jo, hvad hedder det, noget præmie i form af noget turné, og der er jo også selve finalen på Jelling Musikfestival, som selvfølgelig er en stor koncert, hvor man kan promovere sig selv. Så det ville være monster fedt at kunne komme med ud og spille, og forhåbentlig så, altså vi gør jo det her sammen, fordi at vi drømmer om at blive store og komme ind på den danske musikscene med det, vi har at byde på. Så altså, det ville jo selvfølgelig være sindssygt fedt at vinde, sådan så at ens navn bliver lidt større ude i hvad hedder det, musikmiljøet. Mm. Altså, jeg tror ikke selv, jeg har gået og tænkt over det. Jeg synes bare, det er fedt, vi får mulighed for at spille. Ærligt, vi har ikke været nødt til at spille sådan mega meget. Ej, altså, nu sker der endelig noget, og det, jeg synes, det er mega fedt. Jeg er nødt til at være til af det. Enig. Jeg har ikke noget selv for det. Jeg sad ordene ude i munden nu. Noget at tilføje herovre? Jeg har glemt spørgsmålet. Hvordan det vil være at vinde, kan så? Nå ja. Altså det, for det første, ja, det vil være sygt fedt, fordi vi kan få lov til at gøre det, som vi elsker endnu mere. Og så, jeg vil ikke sige, at der ikke er en chance, men de andre har fandme dygtige. så jeg tænker mere, at jeg tager det mere som en læringsproces. At vi lærer og ser nogle af dem, der er upcoming, og dem, der er rigtig dygtige, ser, hvordan de gør tingene. Så jeg tager det lidt mere som en læringsproces. Mm. Men selvfølgelig, vi vil ikke være med, hvis vi ikke gerne vil vinde. Så til vores unge serier, der ser med, og som selv drømmer om at lave musik, kan komme ud og spille og sådan. Har I så et godt råd, hvis man skal starte med at lave musik? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, det lyder lidt kliché, men spring ud i det. Altså, vi har jo alle sammen spillet alle mulige forskellige steder, og så er vi jo ligesom stille og roligt mødt hinanden og koblet os på hinanden, indtil vi nu er en gruppe på 5. Så altså, jeg tror, det er jo, altså, alt efter hvor man er henne, jamen tage et instrument i hånden og begynde at spille, og hvis man kan spille, find nogle gode venner, som vil spille det samme, og som man kan vibe lidt med. Altså, en ting er at spille musik sammen, men vi bruger jo sammen også mange timer på at hygge og sommerhusture, og hvis drømmen er at blive kæmpe store og tage på turné, så skal du også bo sammen med dem i en bus. Så det kræver også, at det er nogen, man kan sammen med. Så altså, jeg tror, det vigtigste er at finde nogen, man kan med, og som ved det samme som en selv. Jeg begynder at spare op. Det koster mange penge, og folk, det giver. Jeg kan bare begynde nu, altså. Kan jeg sige noget? True. Altså, hvis det er sådan specifikt med at skrive musik, så er det i hvert fald, altså, det er jo lidt ligesom en muskel, man skal øve sig, så når flere sange, man skriver, det bedre bliver det over tid. Altså, alle starter jo ikke på toppen, så man skal bare holde fat i det. Fordi nogle gange kan det virkelig være demotiverende i perioder, men så lige pludselig, så kommer der nogle ting og sager, og så fortsætter man bare, og så lige pludselig, så går det over, og så kan man. Så gør det bare. Mm. Ja. Hvad var spørgsmålet? Altså, de er så gode til at finde på alt muligt forskelligt at sige, hvad skal jeg sige? Hvordan, hvis du havde et godt råd til unge, der gerne vil lave musik, hvad okay. Er det så her? Lyt til en masse forskelligt musik, og så tag inspiration fra alt det, som du synes, der er fedt i musikken. Det er i hvert fald det, der har hjulpet mig.
så har jeg lyttet til noget, som de andre godt kan lide, men jeg måske ikke selv godt kan lide, men så er der et eller andet ved vokalen eller et eller andet, jeg tænker, det der, det skriver lige bag i øret, det kan vi bruge selv. Så lyt til en masse forskellige musik. Ja. Mm. Altså ja, jeg tror, hvis jeg skulle starte helt fra bunden af, så det er meget specifikt, men så vil jeg starte med at lære klaver. Fordi du lærer virkelig at lave musik på klaver. Det er det nemmeste instrument at starte på, og der er så mange niveauer til det. Du kan spille noget meget simpelt på klaver, som bare kan lyde fedt. Så sådan, start med et klaver, som der giver dig basisviden om teori, hvordan det fungerer, og så bare have det fedt med det. Hvis man har det fedt med det, så kommer det. Så hvis man bare begynder, synes det er fedt, så skal man nok blive ved med at spille. Inden I skal ud og spille, eller noget, vi siger om jeres band? Det burde vi jo egentlig have. Det, yeah. Det har vi. Jeg har ikke noget. Jeg synes, spørgsmålene har været så gode. Vi har ligesom været omkring det. Det har været omkring alt. Ja. Vi glæder os. Ja. Vi har sociale medier. Vi er på Facebook, Instagram, TikTok, det hele. Favor. Spotify. PHAVOUR. Favor. Ej, glad for, at jeg ikke skulle skrive til det. Stærk. Tusind tak for en tid. Vi glæder os til at høre spille her. Tak. Tak. Det var det. Fedt. Og klap. Back to life.